Jeg har aldrig i mit liv været så nervøs før, som jeg er her. Jeg var ekstremt nervøs. Jeg havde truffet beslutningen, jeg vidste, hvad jeg ville have, og jeg vidste, hvad jeg gik ind til. En fuld makeover nærmest operation af mit ansigt. Men jeg var lige på nippet til at besvime. Jeg forsøgte at gasse lidt med Hassan, men der var ikke mere i krudt i mig. Jeg skulle bare ind på den der operationsbriks med det samme, for ellers så var jeg drættet om. Jeg er virkelig bange, men jeg er virkelig glad, og det er virkelig besværligt følelse. Det er sådan en mix, det er helt ikke, men det er sådan ikke godt, men det er virkelig ikke nemt. De skal lige lægge en lille kanyle, og så får du alt derfra. Nu vi starter på din liplift. Her er vi i gang med at fjerne Adam-æblet. Og du har lidt mere brusk, end man normalt plejer at have. Det er fedt klar, som vi har taget fra din mave, som vi skal bruge til at sætte ind. De første dage var meget hårde. Jeg er virkelig glad i dag. I får mig til at tude af, hvad jeg tænker på det, men det var lidt hårdt. I dag er det præcis en måned siden, at jeg vågnede op efter operationen, hvor jeg fik den her lidt voldsomme makeover. Der gik kluder i det, fordi min krop kunne ikke finde ud af, hvad der skete. Det var sådan lidt, nu er det lidt for meget, du har sat i gang her, Pinky Love, ikke? I månederne op til havde jeg jo startet min østrogenfremmende behandling og testosteronblokering for at få en mere feminin fremtoning. Og det synes kroppen altså ikke var sjovt. Til trods for, at jeg pausede behandlingen, da jeg kom til Istanbul, så blev den lidt sur på mig dagen efter over det. Mit hoved hed ekstra ordinært op på grund af det. Og de tog alle mulige blodprøver, og så endte jeg med at måtte ned og suge noget væske ud her i nakken, og så hjalp det hele, ikke? Med kroppen, det synes jeg ikke, det var sjovt. Og jeg siger, de første par dage. Og jeg spurgte mig, skal jeg lave missekat på et tidspunkt? Så blev svaret et rungende nej tak. Jeg skal aldrig nogensinde ind mere i de der kose. Men det kan godt være, jeg har tænkt lidt over det. Nu har vi de første 2 ting af, ikke? Brapsen nu det er på plads, ikke? Og jeg har fået sat det første hår ind her, ikke? Og nu er der facelift og alt muligt andet lækkert. Og trutmund og den der kottet af, og fedt her, og cat eyes og alt muligt andet lækkert, ikke? Og så fortsætter vi lidt endnu. Og så må vi jo se på den helt store beslutning, om vi skal have... vi skal sige farvel til Ding Dong og lade en lille frække, vi skal det. Og det finder jeg ud af, den tid, den sover, ikke? Elsker jeg. Og her er et billede af mig fra før, ikke? Jeg er oprigtig glad for den beslutning, jeg traf, og jeg elsker mig selv for... At køre det. Det var et helvede. Jeg elsker mig selv for det. Det kan jeg jo ikke sige. Min krop er ved at være godt træt af mig. Jeg må nok holde lidt pause med operationen. Jeg elsker mig selv. Min krop elsker mig ikke. Men jeg elsker jer.